Altså, til historie, for blandt de iværksættere, det rent faktisk lykkedes for, er mange med anden etnisk baggrund end dansk. Og det er ganske enkelt, fordi der er dobbelt så mange med ikke-vestlig baggrund som etniske danskere, der kaster sig ud i deres iværksætterdrømme. En af dem, det er lykkedes for, er Musa Takmadi, og ham er du ligesom mig, der nu taget ud til. Hvad er det, han er lykkedes med? Som man kan se her, så er det lykkedes for ham at skabe hans eget autoværksted. Han startede kun sig selv, og i dag så har han 5 ansatte. Der er ingen undersøgelser, der viser præcis, hvorfor der er så mange med anden etnisk baggrund end dansk, der kaster sig ud i og prøver at indfri deres iværksætterdrømme. Men jeg har talt med folk, der arbejder med etnisk erhvervsfremme, og de vurderer, at årsagen primært er kulturelt, at hvor man altså som dansker måske rent kulturelt er vant til at være lønmodtager, så er der så her tale om en kultur, hvor man i højere grad er vant til at prøve at gøre tingene selv. Og så er der måske også det element i det, vurderer folk, der arbejder med det her, at det kan være svært måske at klare det på en anden måde. Musa Takmadi, hvorfor valgte du at blive iværksætter? jeg har store ambitioner, og jeg vil altid ønske mig at være selvstændig og have mit eget værksted. Nu lykkedes det så. Hvordan var det at skabe sin egen virksomhed? Det har været virkelig svært og kompliceret for mig at blive selvstændig. Hvad er det for nogle udfordringer, der var? Ja, økonomiske for det første. Nummer 2, det var ved at have kendskab til de regler og love og godkendelser. Og nummer 2 har været, at jeg var nødt til at prioritere arbejdet end alt andet. Også selvfølgelig min egen familie. Jeg var nødt til at arbejde i mange timer for at få det til at køre, selvfølgelig. Og ja, det har selvfølgelig været svært. Ja. Var der noget særligt, der gjorde, har du på fornemmelsen, at det var det, der var årsagen til, at det lykkedes? Hvad tænker du på? Var der noget særligt, hvor du tænkte, jamen det har været årsagen, min ihærdighed, noget som var årsagen til, at det lykkedes? Jeg var nødt til at give bedste service og bedste service i markedet, og selvfølgelig og konkurrencedygtige priser i markedet. Så det har selvfølgelig hjulpet en del. Nu er der et forslag fra regeringen om, at man vil gøre det lettere for folk at være iværksættere. Hvad kunne du godt have brugt, så det havde været lettere for dig? Jamen i starten, der har jeg haft det rigtig svært økonomisk selvfølgelig, men det tror jeg ikke, at regeringen kan hjælpe så meget selvfølgelig. Men for eksempel det laver man kurser for iværksættere, hvor man kan få adgang til de regler og lov og det hele selvfølgelig. Så det kan hjælpe en til at blive selvstændig. Når du kigger på din virksomhed i dag, har du så nået dit mål, eller vil du længere endnu? Jeg vil længere endnu. Hvor langt vil du? Ja, det er ikke begrænset endnu, men selvfølgelig jeg vil helt sikkert længere endnu. Tak skal du have.